uit school te staan? Ja, om en måned går børnene her på sommerferie. Og når de kommer tilbage i august, er det til en folkeskolereform med nye krav og mål. Og skal den nye folkeskole lykkes, ja, så stiller det også krav til børnene og deres forældre. Koldings skolechef, som øvrigt også er medlem af det radikale venstre, er ikke i tvivl om, hvad der skal til. Eleverne og deres forældre skal droppe den åndelige dovenskab, de lige nu er gennemsyret af. Jeg talte med ham tidligere og spurgte ham helt præcis, hvad han mener med det. Ja, det handler jo ikke om, at børnene eller forældrene for så vidt er dovne i ordets egentlige betydning. Men når jeg taler om åndelig dovenskab, så taler jeg om, at den agtelse og den seriøsitet, samfundet betragter uddannelsessystemer og skole med, kunne være bedre. Og jeg mener faktisk, at det er den oplagte og bedste vej til bedre resultater. Og derfor har jeg her i lyset af implementeringen af skolereformen ytret mig omkring en form for stilskifte, kan man sige. Jamen, hvad er det præcis, du oplever? Altså, hvordan er det her, det kommer til udtryk? Ja, det er vel en form for magelighedskultur, hvor man sådan skotter lidt hen over tingene og anser dem for at komme lidt af sig selv. Det der med, at vi har fokus på resultater, det giver mange klap på skulderen. Man kan måske ligefrem tale om en ritualiseret rosekultur, hvor man med fordel kunne have lidt positiv fokus på at belønne indsats, flid og ihærdighed, frem for de umiddelbare resultater, der viser sig. Og det er så måske også nogle forklaringer på, hvorfor det er blevet sådan, men om man også ser på den her sådan, ja, åndelige dovenskab, hvad er det så, der gør, at eleverne og dermed også forældrene ikke presser mere på, gør mere for at blive beriget? Jamen altså, jeg har jo oplevet den tid, jeg har skrevet om og talt om her de sidste 40 år, og det handler vel om den velstandsstigning, der er kommet i samfundet. Hvor man oplever det som en hævdbunden rettighed at have lovet del i den velstand. Og så er det så blevet til, at man skal nyde i virkeligheden uden at yde. Og den tror jeg ikke på fremadrettet. Derfor synes jeg, at vi skal bruge skolereformen til at sadle om. Ja, så det du oplever, det er elever, der kommer med korslagte arme og beder om at få en uddannelse i stedet for at tage den. Det kan måske symboliseres med at kigge på nogle gamle skolefotos af første skoledag for de yngste elever. I gamle dage, for 40 år siden, da jeg startede, eller blev født og siden startede i skole, der stod eleverne spændte med deres skoletaske på ryggen og ventede. Hvis man tager et billede i dag af første skoledag, så står eleverne med børnenes skoletaske spændte og venter. Så det handler om, at vi bærer vores børn frem på en måde, som ikke tjener dem til fremtidens samfund. Og nu nævner du selv, at folkeskolereformen er trådt i kraft efter sommerferien og har øget krav til både skolerne og til eleverne i skolen. Hvis ikke der bliver sat ind over for det her, du altså kalder en ordentlig og åndelig dovenskab, hvad har det så af betydning for, om den her folkeskolereform rent faktisk bliver en succes? Jamen så kan man jo være særdeles tvivlende over for det virksomme i at give eleverne mere tid i skolen. Hvorimod, hvis man kan hæve det, man kunne kalde studieintensiteten, så ledes, at der kom lidt mere agerighed, et større ambitionsniveau hos både børn, forældre og for så vidt jo også ansatte. Men det her, det handler også om, at de ansatte skal have mulighed for, og legitim mulighed for at stille større krav og have højere forventninger til børnene. Og hvis ikke det kommer, så kan man tvivle på den virksomme effekt, der skal være i forhold til flere timer i skolen. Men hvis det kommer, hvis vi får sadlet om, og hæver intensiteten i skolearbejdet, så tror jeg også på, at vi kan lykkes med at skabe bedre faglige resultater. Og det er ikke fordi, vi skal diskutere her nødvendigvis, hvem der bærer skylden, men modsat kan man sige, hvis man skal prøve at ændre på noget, så er man vel nødt til at se, hvorfor det er kommet derhen, og hvem det er, der kan ændre på det. Altså, hvor ligger ansvaret? Ja, man kunne være fræk at sige, at den ligger hos Asger og Erhardt, med efternavnene Bamsberg Jensen og Jacobsen. Indoktrineringsdebatten i starten af 70'erne gjorde, at det blev illegitimt at have holdninger til ting og påvirke ting. Så det pædagogiske frikvarter, vi har holdt i 40 år, det skal vi have sat en stopper for, således at det bliver mere legitimt at have intentioner og have noget tilgang til, hvordan samfundet det skal udvikle sig. Og det gælder både for de fagprofessionelle dialog med børnene, men det gælder jo også i forældrenes samtale med deres egne børn. Og der tror jeg, at vi udviser, og jeg kigger også ned af mig selv, når jeg siger det, for jeg er også far til 3 børn. Vi udviser en vis form for forsømmelighed i forhold til at tillade underholdningsindustriens indtog i dagligdagen, frem for det, man kunne kalde læringsindustrien eller dannelsesindustrien. Fordi vi skal stadigvæk gå på 2 ben. Vi
skal både tale om uddannelse og dannelse, socialisering, fællesskab, demokratisk udvikling. Det er jo fortsat af afgørende betydning for fremtidens samfund. Ja, og den opsang, den tager vi fat på her og diskuterer. Velkommen, Noomi Kassenøsson, ungdomsforsker og leder af Center for Ungdomsforskningen på Aalborg Universitet, der ligger i Sydhavn her i København. Også velkommen til dig, Lena Rakel Andersen, forfatter til en række bøger om blandt andet filosofiske emner, og i øvrigt også var du også medlem af den værdikommission, som den forrige regering nedsatte, og du har også beskæftiget dig præcis med det her, og det man måske kunne kalde en åndelig dogenskab. Hvad er din forklaring? Hvad er der blevet af agerigheden? Ja, sulten efter glæden og dannelse og ånd og så videre. Jeg vil sige, der er to store syndefald. Det ene starter allerede med Grundtvig og Christen Kold, fordi hele vores uddannelsessystem handler om, at det skal komme indenfra, det skal være en personlig beretning, og der er noget faglighed, der er blevet kastet ud med badevandet der. Og selvfølgelig skal undervisningen give mening, og selvfølgelig skal det have en personlig resonans. Det er også det, vi hører her, at man skal ikke være bange for. Selvfølgelig må man ikke indoktrinere, men man skal også kunne være personlig i undervisning. Men man må ikke kaste faglighed ud, mens man gør det. Og der har vi altså nogle rødder der, som går meget langt tilbage. Hele vores folkeoplysning har nyt godt af, at vi har haft den her samtale med hinanden. Men så kommer der så 68. Det er ikke kun Erhard Jacobsen og hvad var det, Barmsgaard, som var bange for indoktrinering. Der var altså også noget faglighed, som blev smidt ud med det oprør. Og der lider vi så under konsekvenserne i dag, og det er også fuldstændig rigtigt. Vi tager tingene for givet og tror, at resten af verden den er lige så fredelig og dejlig som Danmark, og man bare kan læne sig tilbage og nyde frugterne af det, som tidligere generationer har lavet. Så du giver skolechefen fuldstændig ret. Gør du det? Jeg tror, at jeg ser nogle flere dobbeltheder i det her. Altså, jeg vil give ret i, at vi ser nogen, som har svært ved at koble sig til uddannelse som projekt, og til læring som projekt, og som har svært ved, at have den selvdisciplin, der faktisk skal til for at kunne klare sig i dansk skolesystem i dag. Men jeg synes lige så meget, vi ser det modsatte. Jeg synes også, vi ser en masse unge, som kæmper for at være med, som er på. Og så har vi et ungdomsliv i dag, som jo er spændt ud på mange arenaer. Skolen er en arena, men vi har et meget krævende ungdomsliv, som gør også, at man skal være til på det sociale medier, man skal have et spændende ungdomsliv, og i virkeligheden har vi nogle unge, som jo er på den front ambitiøse på mange områder, eller spændt hårdt for på mange områder. Men det handler jo så ikke nødvendigvis om at tilegne sig ved. Jamen det gør det også, fordi der ligger også kompetencer i det. Så på den måde er det mere sammensat. Jeg synes, det vi ser i skolen i dag, det er i høj grad polarisering. Vi har nogle unge, som simpelthen ikke kan stoppe. De vil gerne sidde på første række. De dropper frikvarteret i gymnasiet for at sætte sig op og høre til blandt første rækkerne. Men der er det jo hørt, at vi hører skolechefen så sige, ja, det er for at nå et bestemt mål og at få en bestemt karakter og komme videre. Men man kan måske ikke huske efter eksamen, hvor man så har fået 12-tallet, præcis hvad det var, man havde lært. Og der synes jeg, der er en pointe. Jeg synes, der er en pointe i, at vi generelt ser, at den måde, vi tænker skole på, i stigende grad er blevet sådan, at det handler om at kunne måle og veje, hvad vi får ud af det. Og jeg synes, jeg er fuldstændig ret i, at dannelsen eller de ting, som er bredere, at de bliver klemte. Fordi hvad er det så, man skal gøre for at nære det der sult? Jamen, det er en kultur i Danmark, der simpelthen ikke er ambitiøs nok. Vi har berøringsangst over for spørgsmål om kvalitet, for eksempel. Altså, nu taler man så om at måle, men hvad er det, vi måler på? Jeg sætter på sådan nogle enkelte parametre, i stedet for at sige, hvad er undervisningskvalitet, og hvad er det for et dannelsesbegreb, vi gerne vil have, og hvad er det for et uddannelsesbegreb, og der er nogle færdigheder, som unge mennesker simpelthen ikke kommer ud med, og en arbejdsdisciplin, det lyder også meget forældet, men nogle arbejdsmetoder og nogle sådan helt fundamentale færdigheder og en måde også at implementere det i den virkelighed, man skal ud og bruge det i. Men der siger du så også, at vi er rundet af vores historie, og vi er måske rundet af en tradition, hvor vi diskuterer alting til udløsning, og det er vi rigtig gode til. Ja, og spørgsmålet er ikke fakta til at. Nej, hvad er det, vi diskuterer udefra? Fordi vi er sådan menere, ikke? Altså, vi synes en hel masse ting, og vi synes, at alle skal lov til at sige deres mening, og det er også et dejligt, fint princip, men man må også kunne sige, at der er nogen, der ved noget om det her, og der er nogen, der ikke ved noget om det her, og så må vi altså spørge nogle eksperter. Vi burde måske altid spørge nogle eksperter. Der har vi også haft regeringer, som siger, at der er ekspertvælde. Hvad er vejen med ekspertvælde? Altså, hvorfor skal vi desavouere kundskab, folk, der har brugt år på at sætte sig ind i et emne, hvorfor skal vi sige, at de ikke har samme ret til, eller måske der højere ret til at udtale sig om et emne, end hvem som helst, der bare synes noget om det. Men er det her virkelig også bare at lægge ekstra krav og ekstra ting ovenpå alle de ting, vi vil have vores børn og unge mennesker til at tilegne sig?
Jeg tror, det handler om, at vi står i en slags paradigmeskift i forhold til, hvad læring og undervisning er for en størrelse. Fordi for at den faglighed, Linge snakker om, kan komme i spil, så kræver det faktisk, at vi går ind og ændrer på, hvordan er det, vi egentlig underviser, og hvordan finder læring sted, at vi flytter fokus fra undervisning til læring. Og det forudsætter vel, at den elev, der sidder der, overhovedet har lyst til at lære. Det handler jo også om, hvordan undervisningen er organiseret, for vi laver en undervisning, som faktisk fanger eleverne, som rammer eleverne, og som får, hvad skal vi sige, vagt den nysgerrighed og den iver efter at lære. Jo, men da jeg talte med dig tidligere, så kom du også selv med eksemplet om et gymnasium, som havde arrangeret en stor debat om Grundtvig, tror jeg det var, ikke? Men det var ikke en del af pensum, så derfor så kom eleverne ind. Nej, jamen, og der er ulykken sådan set sket, faktisk vil jeg sige. Fordi det er blevet nogle elever, som er blevet opdraget i et samfund og et skolesystem, som kun kigger på resultater og måling, og det vil sige, at de går op i, hvad for en karakter de får. Det, som man kan håbe på, den nye folkeskolereform kan hjælpe med til, hvis ellers den kan blive implementeret på nogle ordentlige måder, så kan det være, at vi begynder at tænke læring på andre måder, som gør det mere nærværende for eleverne, og giver eleverne også en lyst til at bide på, at blive fanget af det her foregår. Jeg kunne godt tænke mig at tage fat i det begreb, der hedder udfordring. Altså fordi der hvor man lærer noget, det er ved at blive udfordret. Det er der, hvor det ligger på kanten af det, man kan i forvejen. Hvis jeg holdt op, hvis jeg også kunne det der, så kunne jeg noget mere. Og den der oplevelse af at få kundskab, som gør, at man kan noget andet og noget mere, og at der faktisk, at man kan forbedre sig selv, altså oplevelsen af at gøre fremskridt, og den der agerighed, som han taler om, at have den her sult efter at komme videre, ikke bare for at få nogle karakterer, og ikke for at passe ind i en ramme, men simpelthen fordi det er fedt at være nysgerrig. Men Lene Andersen, du siger jo selv, at grunden til, at vi ikke er der, ja, det er vores historie og tradition gennem, ja, hvad, 200 år. Mm. Altså, hvordan er det lige, man så ændrer det, du sagde også om paradigmeskiftet, ikke? Fra i morgen, der bliver det helt meget bedre. Det er jo helt sikker på. Ja. Hvordan er det, vi får børnene til at smutte i skole som små svampe? Jeg tror, at meget handler om, at man taler om læring og undervisning på en anden måde. Altså, når jeg hører folk tale om, hvad der er vigtigt for deres børn i skolen, så er de glade for at gå i skolen, og man vil gerne have, at de har et lykkeligt liv. Men det at have et lykkeligt liv, det er jo for eksempel også at kunne forsørge sig selv, og kunne altså fungere på et arbejdsmarked, fungere sammen med andre mennesker, have kompetencerne til at indgå i de sammenhæng, der forventes af en, når man er voksen. Og det hænger blandt andet sammen med en faglighed, og så hænger det også sammen med en dannelse, og det hænger sammen med, at man har nogle kulturelle, et kulturelt udsyn, og man har en kulturel viden, at man har noget at fortælle, som måske ikke er spændende, fordi man har været ude og opleve noget, som andre folk også synes er værd at høre på. Så der, altså det at skabe det hele menneske kræver både, at man har den her selvtillid og noget dannelse, og at man har noget uddannelse, som man også kan forholde sig kritisk til sine omgivelser og bidrage med noget. Det var i hvert fald et forsøg på et svar, hvordan vi får vendt denne her situation. Hvordan ser du løsningen? Jeg ser løsningen sådan, at vi skal systematisk til at fokusere på, hvornår eleverne oplever at lære. Altså have fokus på læringen. Have fokus på, hvornår rammer det eleven, hvornår udfordrer det eleven, hvornår flytter eleven sig. Med det fokus, så tror jeg faktisk, vi kan flytte en hel masse. Men jeg kender da ikke nogen lærer, der ikke tænker det, der går op i sit arbejde, og som virkelig er ambitiøse i forhold til deres arbejde. Kender der ikke nogen lærer, der ikke tænker det hver eneste dag, de går på arbejde? Hvis de sidder over for en flok elever, som det tror jeg, ikke kunne være mere glade. Der er rigtig meget fokus også på at levere undervisning. Og levere god undervisning, når man går ind og underviser. Men det med at faktisk have fokus på, har eleven så faktisk lært noget? Og hvad har de lært? Og det tror jeg, der er masser af bevægelse i rundt omkring i den danske skolevæsen, hvor man prøver at arbejde meget mere systematisk med det. Så på den måde tror jeg ikke, du har ret i, at den er bare fikset. Vi skal ind og tænke det på en anden måde, hvor vi er fat på, hvor flytter vi eleven hen, og hvorfor, og hvordan, og altså hvordan arbejder vi med det materiale, som eleven har gjort af. Og Lene Andersen, du har så også i dit arbejde forsøgt at sammenligne vores tradition for læring, og den måde, vi går til læring på, med det svenske. Det er en helt anden kultur, ja. De arbejder ud fra. Hvad er det, vi kan lære altså, det måske? Jamen, altså, jeg spurgte på et tidspunkt en svensk ven, hvem er den svenske Grundtvig? Fordi altså, Grundtvig har så stor indflydelse i Danmark, og så når han så teolog, ham jeg spurgte, så han vidste godt, hvem Grundtvig var, og sagde, jamen sådan en har vi ikke. Men det tror jeg faktisk, svenskerne har, og det er Alfred Nobel. Og hvis man sammenligner Grundtvig og Nobel, så kan man sige, så er der sådan, altså, virkelig nogle kulturtræk i den
den danske og den svenske kultur, som fremstår så meget forskellig. Ikke? Fordi Grundtvig har lært os, at det bedste ved at være dansk, det er at være dansk. Og hvis man er god dansker, så er det fordi, man fokuserer på det danske, og vi har siddet rundt kreds og talt med hinanden, og det folkelige i Danmark, det handler om det danske folk. Det folkelige i Sverige, hele folkeoplysningstraditionen, der er folket, det er modsætning til eliten, det er arbejderklassen, og det er arbejderbevægelsen, der har lavet folkeoplysning i Sverige. Og hvem var Nobel? Jo, han var en industrialist, som opfandt dynamitten, og så sad han nede i Frankrig og fandt ud af, at det var en rigtig dårlig idé, og hvad gjorde han så? Så sagde han, at alle mine penge skal gå til det ypperligste i forskning, og i Sverige, det svenske akademi, skal kigge ud i verden og få de bedste til Stockholm. Og den der, altså, Det er sådan, at svenskere nu er præget af hele den tankegang. Vi skal være de bedste, vi skal tage priser, vi skal ud i verden, vi skal redde verden, og vi skal hive de bedste til Sverige og så videre, hvor vi sidder i Danmark på vores folkehøjskoler og sådan nogle bønder, der taler om, hvad det vil sige at være dansk, ikke? Og Sverige taler det om, hvad det vil sige at være en del af verden. Og den, de har så også spoleret deres folkeskole i Sverige, så det de er ret op på der også, ikke? Men så alt er ikke perfekt i Sverige. Men der er en kulturforskel, og jeg mærker den, når jeg er i Stockholm, altså at der er en dynamik, og der er en foretagsomhed, som måske er til ikke er den samme i dag. Det lyder som om, der er noget at tage fat på, og vi er startet her. Tak skal jeg have lige for. Så tak. Ja, for det var alt, hvad vi kunne nå for deadline for i aften. Tak for det.